City Skylines. Prøv lige at se det her mesterværk af en by, mand. Lufthavn, oliepumperø. Altså main area med højhus. Altså kæmpe by. Der er ikke noget, der kan ødelægge mit humør i den her... Skovbrand! Building on fire! Can we please få nogle flere fire trucks nu? Fire truck, fire truck. Ba ba da ba fire truck. Det er sådan en sang, jeg hører på YouTube. Min datter underhører den hele tiden. Det er faktisk meget catchy. Så velkommen til City Skylines. Jeg håber, I vil like the frickity frick ud af den her video. Fordi at det vil bare være fedt og sådan nogle ting. Jeg har læst kommentarerne, okay? I skal slappe af. I skal virkelig til seriøst at slappe af. I skal slappe af nu. Ja, hvorfor er I så ked af det? Hvorfor er I nu ked af det? Jeg ved det ikke. Men I skal til at slappe af. Jeg har forstået, at der skal være en bane, hvorfra flyene kan lette. Og så skal der være en bane, hvorfra flyene kan lande. Jeg har forstået det. Jeg er blevet klogere. Faktisk meget klogere. Og jeg ved det nu. Jeg ved simpelthen, hvad der skal til. Så vi skal have en runway, hvor man lander, og en runway, hvor man letter. Stop nu! Stop! For helvede, hvor er den skovbrand henne? Hvor er den? Kan jeg trykke? What the fuck? Hallo? Der er ikke nogen skovbrand her. Er I på crack, eller hvad? Der er sgu da ikke nogen skovbrand her. Okay, spillet er på crack. Jeg ved ikke, hvad spillet laver. Spillet har et stofproblem, og jeg har simpelthen sagt til det så mange gange. Nu skal det til at komme ud af det misbrug der, men jeg ved ikke, det fatter åbenbart ikke noget. Så vi skal have... Okay, vi skal være smarte omkring det. Så her... Ja, der letter de. Her, der lander de. Okay, next level. Jeg har brugt så mange afsnit på, for det her til at fungere. Men nu kunne det så godt se ud som om, nu har jeg virkelig fattet det. Hov, der kom lidt ekstra jord. Okay, man lander lidt... der er sådan lidt en afsides klippe her, man sådan lidt lander på. Og det kan godt blive en våd oplevelse, men det kan sex også. Og det er en god oplevelse, så altså... Chill. Så det er super fint. Her kommer de altså ind. Og ja, det er sgu da dumt nok. Det er super godt. Vi skal faktisk lige have... Hvordan fanden gør jeg det? Det ved jeg simpelthen ikke, hvordan jeg gør. Jeg skal have... Den her... Hvordan er det? Hov, jeg er ved at lave en almindelig vej nu, og ikke sådan en taxiway. Her er jeg. Vi skal lave sådan en her. Bum. Og den går så ud til flyet. Am I right? I think I am right. Nej, den skal herover. Den skal herover. Okay, så det er her, man kommer på crack eller landingsbanen. Og den går så herover. Okay, got it. Så den bane, hvor man kommer ind, den skal vi sådan lige have. Okay, se hvordan jeg har mere styr på det, end jeg havde før i hvert fald. Jeg har ikke meget styr på det, men mere end jeg havde før. Men så betyder det jo sådan set bare, at den her bane, den skal bare fortsætte herude. Og så skal den gå derind. Ja, jeg har den nu, Hvis den her bane, den går herned. Kæft, jeg har brugt mange afsnit på den her flyveplads her. Jeg fatter godt nok ikke specielt meget. Det må man give mig. Når det gælder om ikke at fatte så meget, så er jeg altså blandt toppen. Hvorfor kan den ikke gå ind der? Det giver jo ingen mening. Ej, prøv lige at vente, det der, de kommer tilbage. Ej, prøv lige at vente. Okay, jeg... Prøv lige at vente, det er forkert. For det her, det er jo der, de skal komme ud. Her der skal de komme ud til flyet. Okay. Det her, det er faktisk rigtig godt. Tror jeg. Jeg tror, det er ret godt, det her. Ja. Okay, det... Hvad for fanden er det, det ikke fatter noget? Hvorfor er det, det ikke fatter noget? Der er den. Det her, det er en flyveplads. Det er en vaskeægte flyveplads, det her. Kan I se det? Hvis ikke I kan se det, så skal I til at have nogle briller på. Fordi det er sådan her, det foregår. This is the way of the Jedi. Prøv at se der. Fly. Kør bare. Okay. Så det kører bare. Så skal vi lige have en vej herhen, hvis vi må det. Det må vi ikke, helt sikkert. Det kan selvfølgelig godt blive lidt problematisk. Det må vi faktisk godt. Vi må godt køre den herhen. Der. Beautiful. Beautiful. You are beautiful. No matter what they say. Words can't. Bring me down. No, they cannot.
Der kommer man så ind. Hvis der er nogle hatere tilbage, som siger, jeg ikke ved, hvad jeg laver, så ved jeg ikke, hvad I laver. Fordi det er tydeligt for alle at se nu, at jeg godt ved, hvad jeg laver. Kind of. Ja, sådan der. Så kan man komme ind her, brr, og så kan man køre ind her, brr, brr. Kæft, det er faktisk... Okay, det er faktisk sindssygt nok, at jeg har så meget styr på det. Der var nemlig nogen, der sagde til mig, at grunden til, at der ikke landede nogen fly, altså at min lufthavn bare gik i stå, det var fordi, jeg ikke havde en landingsbane, hvor de kunne komme tilbage. Men det har jeg nu. Kæmpe banger. Kæmpe banger. Så nu har jeg altså et sted, hvor de kan komme tilbage, også flyene. Så lad os lige se her. Vores income er 0, så det er bare super godt. Men det kan vel kun blive bedre, så kan man sige. Jeg gad bare godt se, at der var et fly, der landede, og at det rent faktisk virker. Er det ikke rigtigt? Det er vigtigt for mig at se, at det virker. Så er der ikke please et fly, der lige kan komme ned her? Land, please. Bare så vi ved, at det virker. Det er den største mission, jeg har i livet. Det er at vide, at jeg endelig har forstået den her airport-udvidelse. Please, land det fly. Land. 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 Guys. Jeg tror fandme ikke, det virker. Der skulle jo have kommet et fly for lang tid siden, så det skulle have virket. Er det ikke rigtigt? Det skulle have været et fly her for lang tid siden. For lang tid siden. Jeg tror fandme ikke, det virker. Jeg tror fandme ikke, det virker. Satans. Nå, pis. Hvad fanden gør vi så? Åh! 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 Min begge man. Nej, det virker jo. Nej. Det virker jo. And there we go. 17 glade passagerer kommer der lige ind der fra Frankrig, eller hvad ved jeg. De har lige været nede til Eiffeltårnet. La Tour Eiffel hedder det på fransk. De har fået noget croissant. De har fået noget begge man. Det er fantastisk. Det virker. It works. Jeg er nok, hvad mange vil kalde en legende inden for flybranchen, lige pt. Men nu ved vi jo også, hvad vi har gjort forkert herover ved vores anden lufthavn. Den har jeg ikke rigtig fattet noget heller. Ved I hvad? Jeg sletter simpelthen. Jeg sletter det her. Jeg sletter alt det her. Jeg sletter. Jeg gider ikke den her lufthavn her. Jeg gider den ikke. Jeg gider den ikke. Jamen, glem det. Ja, I bliver ked af, at der ikke er nogen lufthavn. Men hvad giver jeg en fuck for det? Overhovedet ikke, mand. Jeg vil skide på den lufthavn. Jeg vil skide den. Lige oppe i skiden. Og jeg er ked af... Undskyld mit franske sprog, men... Jeg gider det ikke mere nu. Væk med det lufthavnspis. Der er ikke nogen, der gider det længere. Vi bliver nødt til at fokusere på én lufthavn. We're gonna focus on one lufthavn and one lufthavn only. Afroamerikanere i Paris. We're gonna skate one song only. Så den her lufthavn, den kører faktisk ganske fint, vil jeg sige. Den er ved at ramme de 1300 passagerer, som vi simpelthen fragter rundt. Hvilket er ikke dumt. 1300 passagerer, vi har fragtet, det er ganske pænt. Den har income 0. Det kunne selvfølgelig godt være lidt bedre, kunne man sige. Men den skal også lige have en chance for at komme op og køre, ikke også? Nu har vi rent faktisk fået et sted, hvor flyene kan lande. Det tror jeg, det giver umiddelbart en halv dal mere trafik. Så det er vi glade for, det er vi rigtig glade for. Spørgsmålet er, om vi skal have lidt flere... altså, skal vi have flere fly? Det kunne godt være en ting. At vi simpelthen skulle have flere fly. Det kunne jeg godt finde på. Måske flere af de der medium flysteder der. Det kunne jeg godt finde på. Måske sætte en her. Lige præcis. Bum. Kan der være en nedenunder os? Eller går den, så er den går imod. Vi kan godt have en mere der i hvert fald. Og så har vi bare lige sådan en ting her. Den mangler woi. Stop med at være sådan en tøs. Hvem drikker overhovedet vand? Bro, den kan ikke være der. Lige meget. Den kan ikke være der. Jeg kan godt se, at vi skulle have haft noget mere plads til at lave den lufthavn her. Jesus, det kræver meget plads. Sådan virkelig meget plads. Det er sådan, at vi skal gøre noget overilet, og så bare sådan sige, screw it. Altså, så skulle man gøre noget helt overilet her. Altså, så skulle man virkelig gøre noget helt overældet her. Ja,
Så skulle jeg måske bare tage jeres råd. Tag imod jeres råd. Sådan her. Jeg tror simpelthen, det der sker, det er, at jeg tager imod jeres råd. Jeg tager imod jeres råd, for jeg tror simpelthen, det er det bedste. Det kommer ikke til at fungere før det her. Det kommer ikke til at fungere før det her. Hvad har vi ellers her? Firehouse Medical Clinic, ja. Og hvad var det her? Aviation Fuel Station, det har vi heller ikke brug for. Jeg tror, at det der kommer til at ske nu, det er, at det kommer ikke til at fungere før, at vi simpelthen får styr på det her. Så vi tager det her, så eraser vi airport area. Vi fjerner det fuldstændig. Og så er det faktisk fortid. Så er der ikke længere nogen lufthavn. Til gengæld så er der en helvedes masse plads til, at jetsettet de kan lave noget beboelse hele vejen ned her, hvis de vil. Vi kan lige smadre en bygning der også, bare lige for at gøre mere plads. Vi kan køre en bygning eller en vej ind her også. Og så kan vi faktisk her på begge sider af vejen bare lave en masse beboelse. Ikke bare en masse beboelse. Alright. Og har vi vand og sådan noget? Nej, det skal vi også lige styr på. Jeg følger simpelthen jeres råd nu. Og det gør jeg simpelthen af den simple årsag, er at jeg tror, I har ret. Jeg tror simpelthen, I har ret. Lad os lige... Bum, bum, bum. Og jeg vil faktisk gerne have, at... Den store vej her. Den store sekssporede vej, eller hvad er det, den er? Den her vej her. Den vil jeg gerne have, den fortsætter ud her. Jeg følger simpelthen jeres råd nu. Det gør jeg. Så man kører igennem jetsettet her, som er den her... Wow! Stor luksusø. Det går, vi har nogle redningshelikopter her. Okay. Der er faktisk også en stor vej her, hvor man kunne køre rundt, som man ville. Og det kunne være sindssygt at lave sådan en... Skal vi lave to broer, der går over? Ej, det er også overkill, er det ikke det? Oh, det er overkill. Så skulle man bare lige smide den på her, eller sådan et eller andet. Ej, det er også lidt gagag, er det ikke det? Jeg tænkte bare lige for at samle vejene lidt. Det kunne man jo godt. Men det er vist lidt gagag. Hvis man lavede sådan en her, sådan midt ud på vandet. Ej, det er sindssygt godt, ikke det? Det er for vildt. Lad os bare stoppe den der. Okay, men jeg følger jeres råd. Jeg laver simpelthen den her bro, der går herover. Og så tager jeg simpelthen... Jeg tager min tid, jeg tager min plads. Og så gør vi sådan her. Vi tager den store børste her, og så siger vi alt det her... Not enough soil. Okay, det var virkelig ikke det, jeg prøvede på. Paint area. Alt det her, ikke også? Når der skal bruges jord til at gøre det her område... lige. Ah, det er ikke lige... Området, det er sådan helt smadret. Nå, okay. Men det betyder sådan set bare, at vi skal have den store burst frem her. Og hvad er det her for noget? Det er brush strength. Lad os bare lige smide den helt op i styrke. Så tager vi en masse jord herover fra, hvis vi kan. Hvordan er det, man gør? Er det højre klik? Nej, det er level terrain. Vi skal have sådan her. Og så æder vi bare den øje herover. Vi skal bare have en masse jord herover fra. Der kommer nogle flodbølger og noget lækkert nu, fordi at vi tager alt det her jord væk. Men ærligt talt... Der må der lige dø nogle mennesker. Jeg skal fandme have bygget en lufthavn her. Vi skal bare bruge en masse soil. Har jeg lige brugt 100.000 på det her? Fy for helvede, det er dyrt. Nå. Lad os prøve at se, hvor langt det får os. Vi tager det her. Der kommer helt sikkert lige nogle flodbølger nu. Nå. Så vi tager den her. Lad os prøve at se, hvor meget jord vi bruger. Ui, det går hurtigt nedad. Vi har næsten allerede brugt halvdelen af vores jord for at lave den her airport lige. Ui, det kræver meget jord. Okay, det kræver ikke rigtig noget jord herinde, fordi der er det sådan rimeligt. Og så får vi også jord, når vi laver terrænet mindre i højden. Så får vi noget af jorden tilbage. Okay. Okay, og så kan vi ikke mere. Okay. Jeg blev bedre og bedre til det her. Hvordan, det var godt nok højre klik for at tage, ikke også? Jo. Det kommer bare til at være nogle massive flodbølger her. Det bliver så hyggeligt. Og så tror jeg faktisk, det er fint. Åh, nu har vi faktisk, ikke flere penge nu. Det er ret dyrt at lave det her. Men prøv lige at se det her til gengæld. Det kan et eller andet. Det er sgu da... Og næste gang vi udvider vores by, så kan vi også bare købe os nedad. Det er faktisk en kæmpe ø, det her. Altså, den går jo virkelig meget nedad. Okay.
Og så kalder vi den for Snowflake Airlines igen. Men den her gang laver vi den bare meget bedre. Meget, meget bedre. Lad os lige prøve at fyre vejen. Okay, jeg har så ikke nogen penge til at føre vejen over. Sådan der. Det bliver så fedt, det her. Det bliver bare 10 gange bedre, kan jeg mærke. 10 gange bedre. Og så alle de her beboere fra jetsettet. Altså, det er jo dem, der kommer til sådan virkelig at bruge... Det er jo dem, der har mange penge. Dem, der bor her i jetsettet-distriktet. De har mange penge, og det er også dem, der kommer til at bruge flyene meget godt udefra. Not enough natural resources. Øv. Oh. Det ser ud til, at jorden er ved at være brugt her ved vores oliested. Ja. Hvad så nu egentlig? Kan jeg så lige så godt bare slette det her igen? Der skal I lige hjælpe mig. Nu når der ikke rigtig er mere... Er der så bare ikke mere olie tilbage i jorden, eller hvad? Kan jeg så lige så godt slette det her område? Eller hvad? Vi har en femstjernet pumper her, hvor vi pumper olie op. Men hvis det er ved at være slut, hvis ikke der er mere olie i jorden... Det skulle jo være helt mørkt, hvor der er olie, og det vi faktisk vil have fjernet det meste af det. Der er ikke så meget olie tilbage i jorden. Der er rigtig meget. Sig mig gang. Her hvor vi lige har grundlagt vores nye lufthavn, der er der virkelig meget olie i jorden. Det ved jeg så ikke, hvordan jeg har det med. Vi bygger en lufthavn ovenpå en guldmine, eller en oliemine. Det ved jeg ikke, hvordan jeg har det med. Nå, vi har lidt penge at gøre godt med igen. Det er virkelig dyrt at bygge lufthavn. Altså sådan overdrevet dyrt. Okay, vi skal selvfølgelig have de her grundlæggende bygninger. Skal vi tage en classic airport terminal? Vi har masser af plads den her gang at arbejde på. Jeg tænker egentlig, at den skal måske komme... Altså sådan ret tidligt. Den kan godt sådan ligge... Ligge her eller sådan noget. Sådan der. Og så kommer man kørende ind her. Det tænker jeg godt, man kan. Og så går der lige nogle enkelte veje op her. Kan jeg ikke hugge den på her, eller hvad? Skal jeg bare lige page op den? Space already occupied. Hvordan fanden får jeg den hæftet på der? Skal det være lidt hernede, eller hvad? Må jeg ikke sætte en vej ind der, eller hvad? Nej, det må jeg ikke. Er det ikke en vej, jeg kan smække på her? Det er der måske ikke. Nej, okay. Okay. Åh, men I må da være glade. Jeg følger virkelig jeres, jeres råd nu. Ja, så det er lufthavnen. Så skal vi have... Så skal vi have den der bygning... Den klassiske terminal. Den er også lidt kedelig. Man kan få sådan nogle to-etagers terminaler og sådan noget meget større noget. Hvordan ser det egentlig ud med lån? Har vi nogen lån overhovedet? Ja, det har vi. Vi har et kæmpe lån, faktisk. Et enormt lån. Jeg overvejer lidt, om vi skal tage til, fordi vi kommer altså til at bruge nogle penge på den her nye lufthavn her. Den kommer til at... Bare de her store terminaler, de koster jo virkelig, virkelig meget. De koster 165.000 for én terminal. 80.000 for den der terminal. Det er nogle dyre nogen. Jeg tror, vi skal have en, hvor der er to. Bare fordi at vi regner med, at den her lufthavn, den bliver enorm. Og jeg tror, den skal stå her eller sådan noget. Ja. Yeah. Sådan noget her. Ja. Yeah. Og så skal vejen selvfølgelig gå her. Som den altid har gjort. Så skal den gå på der. Og så har vi den anden vej, der jeg snakkede om. Vej nummer to. Og den kan vi bare lige smække op her. Og så skal den gå på der, ikke? Eller hvad? Må den ikke... Hvorfor er det, den ikke må gå på der? Er det fordi, den skal gå længere ud af, måske? Eller hvorfor må den ikke gå på der? Det synes jeg... Nå, det er sgu da, fordi den er alt for bred, den vej her. Det er fordi, den her store vej, den er alt for bred. Jeg tror, det er derfor. Den fylder for meget, den der vej. Jeg tror, det er derfor. Ja, den går sådan ind over. Den skal bare være... Jeg tror, når vi kommer hertil, så skal den faktisk bare være et sporet. Den fylder alt for meget her. Jeg tror, det er derfor. Ja. Sådan der. Det er vist bedre. Alright. Og så kommer... ej, okay, vi har lavet det forkert. Pilene, det... Man skal faktisk den her vej for at komme til lufthavnen. Man skal den her vej. Okay, men det får vi lige hurtigt styr på.
Jeg ved, om jeg så har ødelagt den øverste vej igen. Nej, det kan man godt. Sådan der. Så har vi et eller andet lufthavnsværk her i hvert fald. Så kan vi lige smide nogle smukke bygninger ind der eller et eller andet. Ikke? Vores nye superlufthavn her, Snowflake Airlines. Lad os lige fjerne det der klippeværk. Vi har lidt penge endnu. Så skal vi have bygget den der concourse bygning. Den tænker jeg går herud. Og så skal den bare følge den her hele vejen ned, tror jeg. Så kan vi have bygninger hele vejen ned her. Det er en kæmpe lufthavnsbygning. Men så her hele vejen ned, der kan vi så have vores vores fly hele vejen ned her. Så skal vi have lavet landingsbanerne og systemerne. Lad os se, hvordan gør vi lige det. Vi skal have det her. Okay. Spørgsmålet er, hvor vi vil have landingsbanerne og det ene og det andet til at gå. Skal vi lave to baner, hvor man kan lette fra, og en, to, hvor man kan lande, eller hvad? Bare for sådan, altså hvis der kommer rigtig godt gang i den. Skal vi ikke det? Det tænker jeg, vi skal. Vi skal faktisk have fire. Så jeg tænker, der kommer en her. Den skal faktisk kun være så lang. Den behøver ikke engang. Den kan være så kort der. Så vi kan faktisk lave den helt hernede til, hvis vi vil. Det er en kæmpe ø, vi har til det nu. Så der går en lufthavn. Der går en ud her. Nej, vi kan sige, at den går herfra. Ja. Og jeg tænker faktisk, at vi skal have en ved siden af. Som er godt man til. Der er så lige lidt, vi skal fjerne der. Det gør vi bare lige. Den skal være man til, der går ved siden af, ikke? Samme idé. At man skal flyve ud der. Og så kommer dem, hvor man lander. Og de går så ind her. Eller hvad? Skulle jeg placere den lidt længere tilbage, måske? Jeg vil bare gerne have, at de sådan er nogenlunde ens. Der. Det ser meget bedre ud. Det er meget bedre sådan koordineret nu. Og så her, der går banerne. Og kan de legit ikke bare gå sådan her igennem hinanden? Not quite. Nej, den der, den er lidt skæv. Den kan ikke her. Vi har faktisk allerede lavet en fejl. Eller hvad? Nej, det går vist lige. Vi skal jo have en bane. Nå ja, så kan den gå herhen. Og det er faktisk helt perfekt det her. Fordi der kommer man tilbage. Men den her, den går tilbage. Okay, vi skal virkelig lige have regnet det her ud. Fordi vi skal jo have en bane fra den her flybygning, som går ud til lufthavnene. Og den tænker jeg faktisk. Men så skulle godt være, at vi skal have fjernet dem her. Fordi at det her. Jeg sejler godt nok rundt i det her. De her baner, det er dem, man flyver fra. Vi skal have en bane, der går. Hvis vi for eksempel lige tager. Hold kæft, jeg sejler rundt i det her. Hvis vi tager et medium aircraft stand her. Ikke også? Så skal man kunne komme fra det, og så hen til en af de to landingsbaner. Og det vil man gøre her. Like that. Og det er planen. Så alle aircraft stands her, som kommer til at være her. Alle de her stands, uanset hvor mange der er, nu har jeg så ikke penge til flere. Der skal man køre igennem den her sti, og så kan man komme ud på en af de to landings, eller ja, det er så take-off baner. Og der er to styks. Eller så kan man flyve ud til de to andre baner, som er her. Og det er så de to baner, hvor man lander. Ikke? Og de ligger her. Det er de to baner, hvor man lander. Og de skal så gå ind. Det kan jeg så, dem kan jeg ikke slå sammen, eller hvad? Jo, her. Og så skal de gå ud her. Og så går man. Jamen, det kan egentlig godt være, at de så skal gå herhen. Og så starte i den ende helt herover.
her et eller andet sted. Og det er så her, at vejen den starter. Og så går den hele vejen der. Altså, jeg tror faktisk godt, det kan noget, det her. By the way, vi bliver nødt til at pumpe noget vand ind her til den her, det her område her. Så det lige kan være selvforsynende. Jeg tror faktisk også, vi bliver nødt til at stille noget strøm eller andet. Bare så det kan være selvforsynende. Ja. Jeg ved bare ikke lige, hvor det skal være. Vi stiller en vindmølle her. Jeg ved ikke, om den giver nok strøm til... Vi kan også stille et eller andet solcelle. Det er bare fucking dyrt. Jeg vil lige lave en mølle til at starte med. Bare lige sådan, vi har noget strøm. Okay. Ja, og så er der strøm. Very nice. Bare ganske klasse. Altså ganske, ganske god gamle standardmøller. Og vi skal lige have der nedløbers. Det må være her. Ikke også? Så skulle det helst have forurening. Så skulle forureningen engang gå den her vej ud, ikke? God, det håber jeg. Den skulle gerne gå den der vej ud. Sådan der. Så er de også strøm. Og vi kører på vores selvforsynende vindmølleenergi. Og så skal vi lige have lagt noget vand ind til selve den her. Det gør vi sådan der. Og det er simpelthen det. Det bliver sgu da pisse godt det her. Det bliver 10 gange bedre end det vi havde i gang i sidste gang. Det mener jeg. 10 gange bedre. Fordi nu har jeg pladsen sådan virkelig at brede mig på. Og det kan jeg godt mærke. Det er bare så meget bedre. Det er så meget bedre. Det er så meget bedre. Tænker lidt om man skulle gå ind og tage et lille lån. Måske bare lige 60.000. Ikke? Bare lige hurtigt 60.000. Fordi så kan vi nemlig sætte nogle flere af de her aircraft stands. Måske bare lige 5 stykker. Og så kan vi nemlig få sat den her vej videre. Det er fedt, den kan bare sådan gå hele vejen langs her. Og... ja. Og så her der kommer lufthavnsvejen, så... som vi kender den. Og så går den rundt sådan der. Det er jo helt perfekt. Er det ikke det? Og vi har endda masser af plads og, at udvide på. Altså, vi er slet ikke trængt op i en krog. Der er plads til smukke dekorative bygninger, hvis man kunne tænke sig det. Altså, der er virkelig... vi har hangar. Og de øger, hvor attraktiv lufthavnen er. Og dem kan vi også lige sætte nogle stykker af. Hangarerne, de gør jo, at lufthavnen bliver mere attraktiv og pæn. De skal simpelthen bruge vand, selvom det bare er udstilling, eller hvad? Okay, så de gør lufthavnen mere attraktiv. Dem havde vi faktisk heller ikke sidste gang, de her hangarer. Og så skal vi altså bare vente på, at Snowflake Airlines begynder at tage fart. Hvad sker der her? 0 passagerer, 0 passagerer... 1 passager. Okay. Der kommer til at gå lidt tid, før vi er profitable her. Men der kommer der lidt her. En sportsbil. Okay. Så må vi se, hvordan det kommer til at gå. Vi har i hvert fald mere plads nu. Og der er også meget mere aktivitet allerede her, kan vi se. Vi starter med medium aircraft stands. Og det er super fedt. Den ser allerede meget mere sådan naturlig ud. Og jeg tror ærligt talt, det kommer til at gå noget bedre end vores første forsøg. Vi skulle også lige lære det at kende, ikke? Attractiveness er næsten allerede op til, den kan blive level 2 lufthavnen. Det går virkelig hurtigt den her gang. Det går så hurtigt. Hvad har vi ellers? Så er der et budget hotel og sådan noget, vi også kan vælge at bygge. Og vi skal bare have udvidet lufthavnen så meget som muligt. Jeg er dog lidt bekymret omkring vores oliepumperø. Om den ærligt talt bare skal rives ned med jorden. Det skal jeg så lige skrive i kommentarerne, hvad vi gør med den her olieø her. Om den bare skal rives ned nu, fordi vi har taget alt, altså fordi vi har udvundet alt olien fra naturen. Om jeg skal slette hele det område her. Det er sådan lidt ærgerligt, hvis jeg skal det. Men vi har selvfølgelig også vores anden store indtægtskilde, som er Skovhuggerdalen. Der bare altid giver os virkelig mange penge herovre. Det kan jeg godt lide. Hvad tjener vi egentlig mest på? Hvis vi tjekker økonomien her, budgettet.
Hvad tjener vi mest på? 76.000 fra skatten på indbyggerne. Det er det, vi tjener mest på. Og så også lidt fra industri. Største udgifter, det er strøm, affald, uddannelse og sygehusvæsenet. Nej, faktisk den allerstørste udgift, det er industriområderne. Ja. Og det er jo blandt andet sådan noget som oliepumperøen, der koster pisse meget at holde kørende. Og lige nu der er den altså over 4.000 om ugen, skal jeg betale bare for at holde det her kørende. Det kan godt bekymre mig lidt. Det kan sgu godt bekymre mig lidt. Så der skal jeg så lige være frisk i kommentarerne og lige skrive, hvad jeg skal gøre, for jeg kan godt finde på... Jeg tror, vi skal slette noget af det. Jeg tror bare... Når ikke der er mere olie, så er der vel ikke mere olie. Så skal vi bare slette lortet. Det er vel realistisk, eller hvad? Når olien slipper op, så er der ikke mere at komme efter. Unemployment is high in the city. Okay, der er mange, der er arbejdsløse, så vi skal skabe flere... Okay, det gør vi. Det gør vi, det gør vi. Rolig, rolig. Rolig, det gør vi bare. Gør vi, rolig. Gør vi bare, ikke? Gør vi bare lige. Gør vi bare. Nej. Gør vi bare. Ja. Gør vi bare. Slap af, man. Det gør vi bare. Ja. Vi har masser af plads herovre ved jetsettet. Nej. Gør vi bare. Så det vil sige, så siger vi... Vi skal have en masse halløj her. Alright. Og det er jo så industriel zone. Det er ikke sikkert, at beboerne er sådan super glade for, at jeg bygger en masse virksomheder her egentlig. Det er jeg virkelig ked af, men sådan det er jo. Og så kan vi bygge nogle kontorer her også. Hvis det var noget. Med lidt kontorer og noget lækkert. Jeg burde sgu nok have bygget kontorerne i første række, i stedet for at bygge industrien lige op ad byen egentlig. Det var faktisk lidt dumt. Nu når jeg tænker over det. Ja. Right, det er jeg fandme ked af. Det, undskyld, sorry alle jer, der er flyttet ind. Men det duer ikke. Vi skal have kontorerne op ad byen. Det duer ikke, vi har industrien helt op ad byen. Det duer simpelthen ikke. Så er det bedre at have kontorerne op ad byen. Vi burde også bare lægge industrien længere væk. Måske hernede faktisk. Der kan være lidt industri hernede. Så de er ikke lige så generet af det, må man gå ud fra. Så skal vi have ført vandet. Sådan der. Alright. Good stuff. Vi har 89.000 nu. Okay, vi har da lige tjent nogle penge siden sidst, jeg var over og kig. Vi har faktisk råd til et luksushotel, i stedet for budgethotellet. Vi kan også bygge en lounge, hvor passagerer de kan chill efter et langt fly. Det giver... en masse attractiveness. Vi kan bare placere loungen her i hjørnet, hvor den ikke generer nogen. Når man arriver ved airporten her, så skal man gå ud til flyet, og så kan man gå forbi den her lounge, hvor man kan chill. Og så kan man gå videre ned til sit fly hernede. Så tænker jeg bare, at vi skal have det der luksushotel. Den skal placeres, luksushotellet skal selvfølgelig placeres ved en vej. Kan vi have det her udenfor ved indgangen her? Lige her, når man kommer, det vil være fantastisk. Hvis vi kan lægge det lige her, når man ankommer til lufthavnen, det ville være fantastisk. Vi har dog ikke lige råd til det. Det koster 90.000 for det her kæmpe luksushotel. Min økonomiske situation er ikke sådan fantastisk. Jeg betaler dog også af på 2 dyre lån, det skal man også have med. Jeg betaler af på 2 rigtig dyre lån lige nu. Det skal man også have med. Men vi tjener, altså jo lige nu er vi i plus igen, men nogle gange der går vi godt nok i rød. 31.000 indbyggere. Men det ville da være fantastisk at have hotellet lige her, når man ruller op til lufthavnen. 90 af de store drenge. Det har vi faktisk nu. Oh, nej. Åh, for helvede. Super. Nu kommer et jordskælv. Nå, vi fik da bygget vores hotel. Er der strøm i det? Er der vand i det? Er der noget som helst i det? Ja, nu kommer. Ja, men... Nej, hvad? Amen. Amen, super. Det er noget rigtig pis, det her. Okay, det skal vi lige have styr på. Jeg skal lige have lavet vand til hotellet først. Så må folk lige overleve imens. Så lige er det her hotel op og køre. Woo! Prøv lige at se det, man. Kæft, det er fedt. Hvad giver det her hotel her? Luksushotel, am I right? Nå, der var nogle folk, der var ved at dø, eller hvad sagde I? De har fået ødelagt deres vandrør lidt af hvert herovre.
Ja. Det var da ikke godt med jer herovre, hva? Det er noget træls noget. Ja. Vi har... Har vi ikke sådan en eller anden disaster unit allerede? Det er jeg ret sikker på, vi har. Vi har bygget de der response units. Vi skal lige... Hvad med dem der, der laver vejene igen? Har vi dem? Har vi dem der, der laver vejene? Det er faktisk lidt i tvivl om. Det går, at vi skal have en response unit herover også. Et eller andet sted, hvis jeg kan finde plads til det. Hvad er det, der går der? Og det er strøm. Lad os bare lige sætte en disaster response unit her også. Så er vi så sikre på, at de lige får hjulpet til herovre. Jeg ved, der er simpelthen kommet en kæmpe ravn, der bare går igennem byen her. Det ser godt nok lidt gyseligt ud. Men der sker det, at jeg ved ikke rigtigt, hvordan man reparerer det, så jeg bygger bare broer over i stedet for. Det kan da også et eller andet. Ikke? Det kan sgu da også noget, så er jeg bare broer. Ikke? Så er det bare lige fikset. Altså lige nu, der er prioriteten, altså lufthavnen. Så må I lige overleve. Og hvordan går det i min lufthavn? Der er skraldeproblemer herovre. Det er bare ikke lige så attraktivt at have en losseplads. Så hvis vi kan stille den herover på fastlandet, så kan de køre over, når der er problemer. Den koster 4.000, og det har vi simpelthen ikke råd til. Det er jo tragisk. Den koster kun 4.000, og det har vi ikke råd til. Så ved man, vi er broke. Okay, så må I lige køre over og tømme skrald. Men hvordan ser det ud? Har vi stadigvæk passagerer? 171. Vores attractiveness score, den er langt over 200, så vi er over attractiveness for at få en ny level. Men vi skal have flere passagerer igennem. Flere passagerer skal vi have igennem. Okay. Jeg tror faktisk, vi er ude i, at vi skal have connectet til fastlandet. Vi er ude i at connecte til fastlandet. Og nu laver jeg altså... Nu er jeg den store byggematador her. Vi skal have flere forbindelser. Jeg er den helt store byggematador. Nu laver jeg fandme en... At man kan køre på herude også. Altså, jeg er den helt store byggematador. Lige nu, der kører man godt nok bare lige ud over, og så ned i vandet. Det er også træls, men... Vi skal have forbundet fastlandet noget mere med det her over. Jeg tænker faktisk også... Mens jeg lige husker det. Så kan vi også lige så godt få plukket den her ud. Jeg har godt nok ingen penge nu. Jeg tjener 18.000 om ugen, men jeg har 0 penge. Sådan der, så får vi lige husket det også. Så laver vi sgu sådan et bronetværk, ikke? Hvor beboerne fra den store by, de kan komme ud og hilse. På flyene, det bliver så godt. Vi skal have nogle flere mennesker igennem, det er der vi er. Flere magisker igennem. Det er godt nok lidt... Det er et lidt dyrt projekt, vi har gang i her, men det skal nok lykkes på et tidspunkt. Vi kunne faktisk også smække... Nej, vi ejer ikke det stykke her, gør vi det? Nej, vi ejer ikke det der stykke der. Men det kan... det gør vi nu! Det gør vi nu! Okay, det er sygt nok. Fordi så kan vi faktisk bygge på den her bro, hvor folk de kommer til byen. Vi kan vælge at gøre sådan her. Eller hvad? Må vi bygge over her? Nej. Det må vi faktisk ikke. Jeg gad godt, at jeg kunne samle de her to veje her. Jamen, det kan jeg også godt. Fordi så kan vi bygge over her. Ja. Beautiful. Beautiful. Nu kommer jeg vist til at skabe en trafikprop her. Okay, det ved jeg ikke nødvendigvis, om det er en god ting i det her. At jeg har lavet sådan en kryds her. Jo, det flyder da bare fint med trafikken. Så har man i hvert fald muligheden for at dreje af. Det kommer vist. Han skulle simpelthen til... Han lavede lige en 180 tilbage til byen, ham der. Så det er jo også en god ting. Så hvis man lige kører forkert, så kan man lige komme tilbage. Det er fordi, så laver vi tilkørsel der, som rammer den her tilkørsel, som rammer den her tilkørsel, som rammer den der tilkørsel, som rammer alle indkørsler i hele verden. Og så kommer der til at være mange flere, der skal bede om at tage de fly her. Jeg er et geni. Altså, jeg ved det godt. Vi kan snart ikke tage flere lån her. Det er sådan lidt skræmmende, men sådan det er jo. Vi kan snart ikke tage flere lån, mine damer her.
Jeg er simpelthen allerede løbet tør for penge. Har jeg ikke lige taget lån? Jeg tror, mine renter, de begynder godt nok at whoop mig i røven lige nu. Jeg har lige taget et lån, og pengene, de er bare væk. Pengene, de er bare gone. Ej, hvor er det også bare grimt bygget, det der, altså. How ugly. Jeg skal lige have lidt mere styr på det. Sådan der. Og så skal den gå på her på en eller anden måde. Ja. Ja, ja. Det er, ja, jeg ved godt, det er ambitiøst, men det skal nok lykkes på en eller anden måde. Det skal nok lykkes på en eller anden måde, det er jeg sikker på. Det handler bare om at få noget mere flow ud til den der lufthavn der. Jeg skal fandme op, så er det det sidste, jeg gør. Der er fandme rende med, jeg skal nok få det gjort. Det er 100% sikkert. Nå, boys and girls, tusind tak, fordi I har set den her video. Jeg håber, I er glade for, at jeg tog imod jeres råd med at lave lufthavnen større. Altså, bare give den sin helt egen ø. Jeg tror i hvert fald, det kommer til at spille, når vi først lige kommer oven vande med pengene. Det ser lidt hårdt ud økonomisk, pt. Men jeg tror på, at vi nok skal komme ovenpå igen. Og når først lufthavnen kommer op og flyver, som man siger, så skal vi nok begynde at tjene nogle penge. Tusind tak for at se den her video, boys and girls. Det var en sand fornøjelse. Jeg håber, I vil se mere shitty skylines. Og så giver vi den bare noget gas med den her serie. Det er jeg hygger mig fandme med det, det gør jeg. Okay, vi begynder at tjene nogle penge nu. Jeg kan lide det. Okay, vi begynder at tjene penge nu. Nu kan jeg bare bygge igen. Jeg bygger lidt i hvert fald. Sikkert bronetværk, vi laver. Prøv at se der! Bilerne er allerede begyndt at udnytte det. Selv ambulancen elsker det. Det er pisse smart. Det er godt nok lidt, det skaber lidt propper herude, godt nok. Men så, sådan er det. Who cares, man? Who gives a flying fuck, not me? Vi er faktisk lige ved at kunne komme hen og plukke den her bro til. Og når vi har gjort det, så er rejsen færdig. Og vi sætter den her bro fast her på. Space already occupied, så vi kan faktisk ikke sætte den på der. Vi kan sætte den på der. Hvis vi har nok penge. Så går den sådan ind over klipperne, og så bare, ja, hvorfor ikke, kæft? Prøv at se, så nu kan blive lyset også tændt. Jamen, det er gorgeous. Der kommer til at være så meget gang i den. Prøv at se det her luksushotel her. Jamen, gud. Det er så sexy. Folk skal bede om det. Jeg kan godt ved med, at der er kommet flere passagerer til siden sidst. Og det er der overhovedet ikke. Men vi har da tre aktive flyruter i det mindste. Der er godt nok ikke mange, der bruger vores lufthavn. Vi skal have gjort den mere attraktiv på en eller anden måde. Vi skal bare have placeret nogle flere bygninger, der kan et eller andet. Vi har placeret en lounge. Nå, så er der en fuel station, som også gør det mere attraktivt. Og så kan vi lave dekorative planes, som også skulle gøre det mere attraktivt. Det kan vi lige sætte sådan lidt her. Det skulle bare gøre, at det bare er det fedeste i hele verden. Hvis man sætter sådan lidt her, så bliver folk ellevilde. Folk, de bare sådan lidt, wow, det er fedt, Johnny. Kan du gøre det igen, siger de så. Altså, jeg kunne godt tænke mig at have det sidelæns på. Kan du ikke bare lige fatte noget og lade mig dreje det her? Den vil godt nok klikke det på sådan der. Nå. Jamen, så gør vi da bare det. Det skal da ikke være det. Det koster faktisk kun 3.500 per stykke, dem her. Og det giver altså okay mængde attractiveness, så vidt jeg kan forstå. Så er der også de her fly, dem kan man også have. Dem kan vi have herover. De koster ikke ret meget i forhold til, hvor meget attractiveness de giver. Vores attractiveness, den er... Okay, slap af, der er kommet mange passagerer til. 419. Lige før, der var vi stadigvæk 170. Okay, det går hurtigt nu. Der er eddermame kommet mange til. Okay, der kan ikke være flere brunner vejen der. Nå jo. Jeg skal sætte mig lov for, at det lige boomede op lige pludselig. Det var da helt vildt. Jeg tænker bare, det er vejen frem. Altså bare placere nogle fly og noget lækkert. Nej, jeg missede det. Jeg var ved at bygge, så jeg så ikke, den blev level 2. No! Det var alle de her lækre ting på. Man kan lege biler, man får rabat ved hotellet osv. Hold da kæft, det går hurtigt. Lige før der var vi på 170, og vi havde 3 aktive flyruter. Nu har vi 10 aktive flyruter, og der er 700 passagerer. Det går vanvittigt hurtigt nu.
Okay, slap af, det gik hurtigt lige pludselig. Allerede nu er der ikke allerede fjerde placeren, der var ved vores sidste lufthavn. Vi har indkommet på 600, det har vi aldrig haft på den gamle. Prøv lige at se, der er også okay aktivitet med biler. Wow. Det eksploderede bare lige pludselig. Kæft, det var sindssygt. Lige pludselig, så skete der bare noget. Sindssygt nok. Lige pludselig. Så skete der godt nok bare et eller andet. De her fly her, de gør det godt nok, de øger godt nok attractiveness helt vildt. Vi kan også sætte en hangar mere, ja, nej, det kan vi faktisk, det har vi ikke råd til. Jo, det har vi. Hvordan var det, jeg havde placeret den der? Sådan der. Det er bedst. Lots of hangars. Ja. Kør bare. Det er sgu da meget fedt. Not enough money. Jeg har simpelthen ikke penge nok til at lægge et vandrør. Det er der, vi er. Det er hårdt. Men lige nu, der er lufthavnen jo også en stor udgift. Vi tjener ikke noget på lufthavnen. Så det er lidt nederen. Men kæft, mand. Vi er kommet noget bedre fra starten, end vi var med den anden lufthavn. Der er næsten 1000 passagerer nu. Vi skal så op på 5000 for at få den i level 3. 246 ugentlige passagerer. Vi har rent faktisk en... Vi er stadigvæk en udgift med lufthavnen, men vi tjener rent faktisk penge. Det gjorde vi nærmest ikke sidste gang. Vi har 11 active flights. Der er hele tiden fly, der går ind og ud. Det er noget helt andet. Der er kun 90 med det der. Der er 137 med det der. Der er 83 med det der. Altså flyene er ikke fyldte, så jeg tror, vi behøver ikke flere fly. Det er ikke der, vi er. Fordi flyene er ikke fyldte, men det kan vel aldrig skade at være sådan i god tid. Fordi man kan jo godt bygge... man kan jo sagtens bygge nogle flere. Det koster 15.000 sådan et her. Okay, den klikker simpelthen selv på vejen også. Nej, hvor sindssygt. De klikkede selv på banen her. Fordi, så jeg har bare... Det er helt perfekt. De klikker bare automatisk på banen, fordi de bare er bygget langs bygningen og vejen her. De klikker bare selv på både banen og den her bygning. Så kæft, det er sindssygt. Det går godt nok meget bedre. 1300 passagerer nu. Vi er godt på vej mod level 3. Jeg tror, det er lige før, at der bare skal tid til, så skal vi nok få den op. Altså, det er sgu ikke... prøv at se, der er sygt meget aktivitet i forhold til, hvad der var på den første, vi havde. Der er altid fly, der er på vej op og ned, og det ser mega godt ud. Det er meget bedre. Jeg er glad for, at jeg tog imod jeres råd. Tusind tak skal I have, boys and girls. Det var fandme fint. Jeg er så glad for, at jeg startede forfra. Jeg havde så meget døj med den første. Så mange problemer og frustrationer. Det her, det ligner også meget mere en lufthavn. Og der er gang i den. 1400 passagerer nu. Altså, det går bare fremad. Jeg er helt oppe at køre lige nu, kan jeg godt mærke. Kan vi ellers bygge andet, der sådan... Når vi kan bygge den der gasstation, eller brændstofstation. Det giver også attractiveness. Den er bare dyr. 60.000. Nå, den kunne man godt bygge sådan her et eller andet sted. Den er bare dyr. 60.000. Men den vil også gøre, det er mere attraktivt at være her. Men det er bare fedt, vi har så meget plads nu. Altså, jeg kan placere den, hvor jeg vil, fordi vi bare har enormt meget plads. Jeg tror, jeg sætter den her, når engang vi har penge nok. Så er vi på 1500 passagerer. Efter, man, det er fedt. Det kører bare. Nå, men jeg håber i hvert fald... Wow! Vintermarkedet er on fire. Ja. Så kunne det være fedt, at der kommer nogen og hjælpe snart. Kommer jeg for nogle redningshelikopter her. Kaster med noget vand. Jeg håber, de har styr på det. Okay, de fik slukket vintermarkedet, men der er så lige et par bygninger her, der er i lige, okay. Psycho. Nå, men så må folk jo lige dø. Jeg skal i hvert fald lige have bygget noget her. Kunne det ikke blive klikket på her? Jo. Sådan der. Så har vi et tankområde også. Ja. Attractiveness score. Nu er vi faktisk næsten attraktive nok til level 3. Attractiveness score er 980. Man skal bruge 1000 for at komme i level 3. Men vi mangler så stadigvæk en masse passagerer. Den er kun herop til. 1700 sprang den lige til. Hold da kæft. Men det vil sige, hvis vi bare lige bygger lidt mere attractiveness ting, så har vi i hvert fald styr på den del. Hvad kunne det være?
en busstation. Men den hæver godt nok ikke attractiveness, står der. Desværre. Du kan godt lave en busstation, men den hæver bare ikke attractiveness, står der. Og den har vi faktisk ikke plads til. Wow. Det har vi faktisk... Eller skal den være på den her bygning, eller hvad? Must be placed under concourse. Ja, den skal være på den her bygning. Den skal være på sådan en her. Det har vi faktisk ikke plads til. Øv. Hvis jeg placerer den her, så kan vi ikke placere vejene. Så skulle jeg placere den over på bagsiden af den her. Ja, den kan jeg sgu ikke lige få placeret. Nå. Skulle man lige smide en hangar mere op? Bare for lige at... To hangar mere. Sådan der. Attractiveness, den er grøn nu. Vi har 1140 attractiveness ud af 1000. Og vores passagerer er fløjet op med 1000. Nu er den på næsten 2500. Kæft, det er gået hurtigt. Det her er meget bedre end den anden lufthavn nogensinde var. Vores passagersæder, der er faktisk mere end halvdelen af rent faktisk sæder, der bliver fyldt nu. Jeg kan huske, ved den gamle lufthavn, der var det sådan 1% eller sådan noget af sæderne, der blev fyldt. Altså, vi er godt på vej mod 3000 passagerer. Kæft, dem bliver brugt hyppigt i lufthavnen. Det er virkelig fedt. Tusind tak for at se den her video, boys and girls. Sand fornøjelse. Jeg glæder mig allerede til den næste.